Halløj. Jeg har haft lidt problemer med at starte den her video, men nu er jeg så endelig kommet i gang, og jeg ved godt, det lyder dumt at sige halløj. Men jeg kunne ikke rigtig få den startet på andre måder. Jeg tror, jeg har lavet 13 videoer nu. Men i hvert fald så har jeg en ting, jeg tænkte, der... Undskyld. Altså, jeg spurgte jo her i går, om I havde nogle forslag til, hvad man kunne snakke om. Og så har jeg fået et, der hedder lave sådan nogle debatter, hvor det er, at folk kommer med deres mening og bla bla bla. Og det synes jeg egentlig lød rigtig meget godt. Jeg ved ikke, hvor der kom med det, fordi personen er vist nok anonym. Men det kan da være meget spændende. Jeg har allerede 50 emner at snakke om. Lige nu, der har jeg været nede, eller for lidt tid siden, har jeg været nede og lavet pandekager til mig og Signe. Og så i mellemtiden, så har Signe så hygget sig lidt på min Facebook. Med en dreng på... Hvor gammel var han? 15. Ja, han var 15, lige så gammel som mig, men han var 96 og... så sagt, ikke min type. Hvis jeg skal beskrive hans udsigt, så er han sådan lidt rund. Kan man ikke sige det ondt rundt? Han var lidt rundt, og så briller og lyskrøllet hår. Og jeg siger ikke hans navn, Signe. Det vil være ondt. Okay, jo, han hed Lukas Ørsted. Nej, og vi kender jo alle sammen godt det der, hvordan man glemmer at logge af Facebook, og så står der et eller andet pingemand i dagen. Den her gang, så var det så bare lige lidt slemmere. For Signe, hun havde ham med Lukas Ørsted, han havde ansøgt mig, og så har hun så godkendt ham. Og nu tager det jo rimelig lang tid at lave pandekager. Så hun havde god tid til at få sat noget i gang med ham med Lukas. Og han så starter så en samtale med at skrive: hej Tine, vil du komme sammen? Og Signe, hun er så sød som hun er jo, skriver: jo, det vil jeg gerne, min egen skattebas, et eller andet. Og så begynder jeg så at skrive, jeg kan lige se, om jeg kan finde herinde, det kan jeg ikke, fordi Signe har min computer, hvilket ikke er super smart af mig. Har du lukket ud? Ja. Godt nok. Nej. Så begynder hun så at skrive sådan, så er det et forhold og bla bla bla, og så offentliggør hun det så på Facebook, og så står der så på min Facebook, Tine Jørgensen, et forhold med Lukas Ørsted, og jeg står indregnet nede i køkkenet og laver pandekager til mig og Signe, fordi jeg synes, jeg vil være lidt sød. Og folk har så hoppet på det her, at jeg var kærester med ham, hvilket jo ikke er fedt. Nogen har i hvert fald, andre har ikke lige så meget. Du glemte at pille prismærker af, eller det kom. Det er ikke et prismærke, det er sådan en beep. Man kan ikke pille den af, for så kan komme i stykker, jeg skal med til noget. Nej, og så Signe så ville hele Facebook ind, at jeg havde en kæreste, der hed Lukas Ørsted, og hun har så skrevet til ham, at hun gerne vil bolle. Ja, som mig har hun skrevet til ham, at jeg gerne vil bolle med ham, og jeg gerne vil, og det skal være nu, og sådan noget. Han skal også, men han skal lige vente til han er 18-20 år, fordi han må ikke få sine forældre og et eller andet. Så skriver Signe så, om jeg kan ikke nu, eller jeg kan ikke vente, så kan jeg ikke gå sammen med dig, så slår jeg op og sådan noget. Og så er det bare, siger han, at han har følelser for mig og alt muligt, så han har bare været sådan noget, du må ikke slå op og grædsmiley og alt muligt. Og da jeg så kommer op igen, så opdager jeg jo alt det her med, at hun har sagt, at jeg er i forhold med ham her, og hun har jo skrevet, jeg ved ikke hvad til ham, og så skulle jeg jo sidde og for guds skyld få hele Facebook til at tro, at det her det bare var en joke, for det var det jo. Og ham her, Lukas Ørsted, han blev da i hvert fald ikke glad for at høre, at det hele var en joke. Så må han sidde og skrive nogle ord til ham, så han fattede den. Ja.
Jeg tror, han blev lidt ked af det. Han sagde, at han havde følelser for mig, men når man har kendt hinanden i halv time, knap og nap, så gider det fuck ikke, om okay. Så har man ikke følelser for en person. Det tror jeg godt, vi er mange, der kan skrive under på. Jeg ved ikke lige, hvad jeg ellers skal snakke om, men jeg synes i hvert fald bare, det var en lille sjov historie, og mest af alt også en forklaring på, hvad der blev lavet på min Facebook her til aften. Ja. Hvad siger du? Og så forresten, så ved jeg godt, at jeg har glemt at sige farvel og sådan noget i alle mine videoer, men jeg ved ikke, det ser lidt dumt ud. Så det gider jeg ikke, men faktisk så sagde jeg farvel i den sidste video, jeg havde bare trykket stop. Så det er lidt ærligt. Jo, men så tak for jeres søde kommentarer inde på min blog. Og og I må have en dejlig aften. Farvel.